Lidt længere syd på Bornholm mellem Åkirkeby og Rønne har Rikke Kofod købt 3 cylindre med grantervand i for at forbedre vandet til julestjerner og roser. Altså tidligere brugte vi kemikalier for i hvert fald 40.000 om året. Og det gør vi ikke længere. På gardnerier, eller i hvert fald hos os, har vi haft lidt problemer med nitrit i vandet, når man udvander. Og det er jo ikke noget, der er specielt godt for planterne. Så det vil vi gerne bekæmpe. I før i tiden brugte vi en masse kemikalier, som vi tilførte vandet ved hver vanding, for at sænke nitritet. Og det fandt vi ud af, at hvis vi lagde sådan en granterblok, hedder det vist, ned i vores vandbeholder, så oplevede vi, at når vi vandede vandet ud i planterne, så var der 0 nitrit. Og den ligger hernede i det her kar. Og det er sådan en lille sag her, meget simpel, som tryller med vores vand. Når de her ligger i, så er der ingen nitrit i det vand, som bliver pumpet ud i rosen. Vi kan i hvert fald ikke måle nitrit i blokkene derude, som roserne står plantet i. Det ville vi have kunnet, hvis den her ikke lå i.